skadelige. Sammenholder fællesskab og venskab. Lige her på dette sted. Hvad vi er taget fra side og side. For vi er et sted, hvor man ikke skal være bange. For at være sig selv, eller også rigtig mange. Det er Risskov skole, vores skole, yeah! Der er mig, og mig er dig. Nu er der ikke mere i det her. Så vi skal flytte os, så de andre kan være der. Ja. Godt, så dem, der har været her på trapperne længst tid, de går over til den her over ved den her. Nej, sådan her. Okay, nu vælger det! Okay. Sejl ud for eksempel. Så I prøvede at undgå, at det blev til en konflikt? Okay. Godt. Så legetime, hvem var det, der havde deroppe? Jeg kan godt have, at vi får en legetime på et tidspunkt. Fælles med legemaler, eller hvor man leger med det, vi har. Jeg snakker sådan set med Clemens, for det er ham, der kom med forslag. Hvis I andre I har noget at sige, så må I række hånden i vejret. Ja da, ja da. Ja. Hvor man gerne gør sådan et blåt hold og blåt hold, hvor man så gerne gør sådan her. Sæt bare på med. Nej. Det er godt mere, fordi der er nogen fra blåt hold. Og de så er næste alle.
Ja.